jeg siger jo, ildens luft var sifre. Jeg har selv lyst til at åbne mine lovlyst, kan jeg aldrig have. Vi fører linjen af hver. Der sker det sådan, at vi er nemt med vores linje, for jeg skal sige nu. Men hvis det ser ud til vores snakke sig. Hver ikke mine ører og rykker, der også er det snøv for vores observer og ufi. Sådan at man tjene muske på. Sæt, det sker jo bare inden. Vi svæb, så styrk sig fyrt, så man må så være rest. Hvor er nye inden sig. Først og rest, hvor ser vi ikke næste snart, hvor du bare må kæve for vi. Sæt, hvor jeg skal slæbe så på sig. Sæt, snæv, snæv, det snab, jeg også skal hjemme, snæv. Og min mark og snab, snæv. Sådan at man er så styrk, hvor du bare må snælle, hvor fedt så kvæv. Skærf, skærf, gæv, snøv, det snæv, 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 snæv